det kamera. Sådan der. Hvad så, Miller? Så skal vi ned og både. Det er Funny Family 4. Vi skal Funny Family 4. Der er ikke nogen steder her, der står mobil. For fun for family. Så det er en byttelav. Bytte. Købmanden, mand. Bytte købmand og klap en kage. Klap din kage, mand. Hvad? Fordi jeg skal klappe din kage, mand. Nej, fordi du synger copyrighted music. Nej. Klappe kage. Så nu må Vanilla ikke længere filme. What? Ja, der er over i vejen. Der er også en der. Jeg overfarmer. Fucking lortevideo laver de nu. Holy shit. Det går ikke så godt. Ej, det gider ikke slukke. Og se, jeg har Emil i hundesnor. Nå, nu er Emil på sit eget adventure i den minibåd der. Hop i! Det skal nok gå. Farvel! Han kommer aldrig tilbage nu. Okay. Og så videre, hvad du ikke skal bruge. Jeg skal lige have mine sko af, men jeg skal lige filme Emil, mand. Ja. Og så den der. Fuck, vi kommer ikke til at sidde, så det går i den båd der. I den båd der. Og på den båd der. Ja. Vi synker, vi kommer til at synke. Nej, jeg kan godt mærke, at jeg skulle tage begge padler med. Kan du gribe? Emil. Kan vi ikke lægge den her, så føler jeg, at det er lidt svært at se. Det er så der er ikke nogen, der bliver fristet af den i hvert fald, så skal de jo komme over. Men hvor mange gange har du hørt om, der er folk, der stjæler ved stranden, og især herude? Det ved jeg ikke. Tørke det. Jeg skal også have mine sko af. Så nu sidder jeg i båden her med mit her. Hej, jeg hælder jer færre! Filmer du nu, eller hvad? Ja. Hvad vej vil du sidde så, Vanilla? Højre eller Jeg sidder den vej. baglæns eller i midten? Jeg sidder sådan her. Baglæns eller i midten? Du sidder i midten. Okay. Wow. Vi kan sagtens gøre. Og jeg ville ønske, vi havde den anden båd. Ja, det vil jeg også. Se. Vi må finde den der prop her. Jeg føler, at vi kommer længere ud. Det gør vi. Jeg skal også ligesom med ud. Nå, okay. Jeg troede bare, du var lige før vi begyndte at tage sejlads. Nej, vi drukner. Ej, men det der tog lige alt vandet med. Så sejler vi. Hvad laver du? Du skal ikke den. Ej, jeg lader sprøjtet altså. Ej, jeg har fået røv. Nej, jeg andre har fået røv. Farvel. Lad os gå. Ej, det er sørgeligt. Jamen, så kan vi finde tilbage igen. Lige over til den anden båd der. Eller ikke båd. Den båd herovre. Fuck, den er langt væk, den badebåd. Altså, vi skulle have taget 3 med. Vi skulle have taget den anden med. Nej, jeg tror faktisk, det er fint nok. Det er bare biler, der er styrt på noget på det. Altså, jeg er lidt bange for, at vi falder ud af båden og ikke kan svømme tilbage. Vi skulle have haft... Ja, det er jo fordi, det er besværligt, når nu der... Hvad laver du? Okay, nu sejler vi rundt omkring. Ja, men det er der ikke kan finde ud af både. Så over til den der, men det er fucking langt væk. Ej, du sprøjter mig i fucking hovedet. Ej, det er pissekoldt. Se derovre. Ej, hvor er det hyggeligt. Det er sgu da. Hvorfor drejer vi bare rundt? Fordi vi heller ikke kan finde ud af at køre båd. Det håber jeg filmer, eller sådan sådan lidt. Vi kan jo padle fra... kommer over til nogle øer. Ja, det tror jeg heller ikke. Det derovre Mission failed! Mission failed successfully. Jeg tror altså, det ville være lettere, hvis vi satte dem i dem her. Au, du slår mig, så fylder vi bare for meget, tror jeg. Jeg tror bare, jeg rammer dig i ryggen. Jeg rammer dig i ryggen, så fylder den ind, så det kan jeg ikke. Det er jo stadig dig, der kører den forkerte vej. Det er Vanilla, der ikke Ja. skubber den nok. Hun lægger ikke... Okay, nu stop! Så for helvede! Jeg får fat i røven, jeg kan det. Jamen, hvad laver du så voldsomt? Jeg fik ikke finde ud af det her tempo, det er så lort, du er. Hvad laver du? Jeg sejler bagud nu. Eller baglæns. Jeg må lige hjælpe her. Hvad skal motor på næste gang? Nu må vi ikke ind sammen. Jo.
Jeg synes også bare, vi kan købe en kajak. Bare for bad her. Ja. Så. Men der kan jo komme båd på farfars. Nu kører det, men. Der kan komme båd på farfars. Det kommer ud på farfars. Hallo, slap lige af dem. Du Ej, jeg er bange for, at det slår mig i fødderne. Ja, det er fordi, jeg er så langt om. Ej, jeg føler, at jeg har pisset i buksen. Men det har vi også alle sammen. Det føler mig ikke nogen, vel? Jo. Gør du det? Ja. Nå, det var det ligegyldige optagelse. Nu må det være det første, vi kommer over til. Fuck, hvor er det godt det her. Altså, parkering. Har du filmet, hvor dine sko er? Jeg kan se den. It's a falling tree. Kan vi komme derop? Ej, Emil, det vil jeg ikke bare til her. Au. Ja, okay. Vi kommer aldrig ind igen. Vi støder på noget grønt nu, skal jeg mærke. Det tror jeg ikke, vi skal. Lige om lidt, så punkterer vi. Ja, vi gør. Først kommer os væk. Ja. Nå. Det er fucking Mission Impossible, ja. Det tror jeg. Au. Om du ved, at du kan komme til lands her? Altså, der er jo ikke så langt. Men jeg kan ikke komme så langt. Jeg kan ikke komme hjem derfra. Men fuck, vi skulle have siddet. Se, der skulle have siddet i midten, og så skulle vi have siddet sådan her. Så må vi blive plads nu. Vandet. Så nu er den derovre. Hvor er vi set i forhold til det, hvor vi lige var inde og kigge? Hvor er det, vi vil hen? Er det vi er helt deroppe. Kan man se, hvordan lyserøde sko, skal jeg kalde dem? Nej, ikke øerne. Bare hen til den badebro. Bæres. Det er jo kamera at filme. Eller sælge at filme. Jeg er frøsen, skulle jeg sige. Du skulle ikke Eller fryse det nu. er koldt på ryggen. Det er 25 grader eller noget. Hvor det var flot, vi drejer rundt. Vi kommer sgu derover af nu. Nu er vi da faktisk halvlangt væk fra... Gå, Vanilla! Row. Nej, det vil vi heller ikke synge, så bliver det også. Hold kæft! Vi er to på din egen sang. Gyng min gang. Jeg gynger din gang så hårdt. Gynger din. Jeg gynger din gang, Boski. Så, afslut. Slut! Kæft, hvor er vi close. Vi kommer ud i vandet. Se, Godt arbejde. Ø er det over jo, men den er meget tæt på grund. Så den er næsten ligegyldig. Den anden ø, det er jo bare den der lille der. Men nu prøver vi. Men der er en biler. Ja, kan du drive fat i noget der? Vi skal have en masse. Men er det her, hvad fuck er det her sted? Hvad fuck er det nu? Jamen vi er bare dernede, hvor man kunne have gået ned før. Hvad fuck now? Så er I klar? Ej, Emil. 3, 2, 1. Godt, Emil. Jeg tror bare, jeg ruller. Okay. Kan vi døre nu? I går faktisk bare hold i din pedal. Er det ikke lettere bare at hoppe ud af båden og så blive våd? Det kan jo i det her. Jeg vil sgu da hellere op ad stien. Nej, kom nu her. Jeg vil faktisk hellere op ad stien, for så skal jeg ikke træde på noget. Jeg skal ikke træde på sten. Det er bare lidt en lille havbro. Det er som om du ikke har strugglet. Jeg vil ikke slå min tær, Emil. Det kan jeg ikke lide. Ej, au for helvede! Au! Kom med video. Det har vi startet. Badebro. Hvad siger I heroppe? Signe, jeg kan ikke kende forskel på en kajak og et paddleboard. Se det, fordi det her. Jeg kan bare se. Hun tror, det er en kajak derovre, men så er det paddleboard. Det må jeg ikke filme nu, der er folk jo. Så copyright striker de os bare. Ja, ev. Ja, nu filmer jeg. Prøv lige at se, hvordan jeg bare sidder her klemmen i midten. Filmer, hvor vi skal hen. Så må du filme om 10 minutter, hvor vi er. Se, vi skal hvorhen. Derovre. Nej, Hvad er det der? det er Er det et toiletbræt eller hvad? Kan vi over se, hvad det er? Det er russerne. Nej, så kan jeg ikke Vi se. slår over i det. Nej. Nej. Hvad? Hvad hedder det, når de er? Hvad hedder det? Det ved jeg ikke. Den er... Hvad fuck hedder det nu? Jeg føler, vi har spildt tiden på at tage herover. Ja, det stod der faktisk også. Hvad hedder det, når de er lavet en flad fodbold? Au, undskyld. Jeg skal lige... Prøv lige herover. Au, jeg slår Jeg sejler herover. Hvorhen? Over på den anden Hvad side. er det? What's that? Så vi kommer over Mysterium. nu. Hallo, nej, den anden side. Hvad laver du? Mysterium. Sejl nu her. Nu kan vi råbe efter. Så vi kommer rundt nu her. Hvad fuck er det? Det ligner sådan en ting, hvor... Det er bare sådan en bøje. Ja. Nå, den er bare Flad bøje. Okay, nu Så er I klar? Nu får vi turbo på. Vanilla. Hvad så tager du? Jeg kan ikke vide det her. Det tager min tid, når vi sidder der. Jeg
Så kan godt slå igen. Det er Vi er her ved den her vejr, nu ryger vi ind i træerne. Film med de der kajakker, du kan ikke se dem alligevel. Jeg kan sådan lugte armsved for os alle sammen. Ej, nu kommer vi ind i træerne. Se, vi sejler ude på søen. Ja. Fuck, de har redningsvest på, de kan være professionelle i forhold til os. Så tager vi lige stille og roligt. Vi prøver at holde tempoet med, uden at svømme ind i dem der. Wow, hvor det var flot det her. Solen skinner, og træerne, de vinder. Jeg tror altså ikke, det er længe. Hov, der er sgu noget andet. Filmer du så det? Det kan nok ikke ses på kamera. Rap. Prøv stille og roligt her, Vanilla, hvor der er pipper. Jeg kan ikke se pipperne, så jeg De er sgu da i din retning nu. Oh my god. Jeg ved ikke, jeg føler, at jeg har været så buret der. Oh my god. Der er pippen, og... Skal vi helt tæt på? Nej. Hvor er der de dymishalleri? Det er bare stille og roligt. Derovre, der er en bred. Ja, så gider vi op der. Nej, jeg prøver at komme lidt. Det er over i den store. Jo, det gør vi, fordi så får vi lidt overblik over søen. Det er over i den brede. Ej, ja! Jeg er totalt fat i hovedet. Det siger faktisk, det er relativt rent i det her vand. Du har godt fundet vand. Ja, Emil. Jeg ved ikke, hvad der er vand i. Husk Emil er stik captain. Ja, det bliver vi. Jeg tror, det kommer til at skrive på skrivelsen. Ja. Er der nogen af dem gå på at gøre mig at få lidt vand? Oh my god, hvor er det vand? Lille. Filmer du, Stelia? Der er dragonflies. Hvor? Ja, de er nu til at fløje, fordi du skriger sådan. Ja, jeg sidder her. Hvor skal vi have dem? Nå, så pause. Jamen, jeg gider fandme ikke op her. Det er bare godt. Så vil de gå herop og kigge på, hvad fanden der sker her. Der er nogen, der båder. Der er nogen, der svømmer. Så vi er ude på den der ø. Tur i Tarup. Den der tror jeg ikke, vi gider på. Måske. Ingen ved det. Til badebåd. Emil. Prøv at se der. Kan du ikke se? Ja, men nu skal du se. Ej, den er fucking væk. Den sad lige her, din fucking af. Au, Emil. Jeg bliver mast. Jeg tror, vi er punkteret. Ej, er du seriøs? Ja. Så er vi punkteret. Nu får vi os selv ud. Bare prop noget vand i, så går det. Ikke? Ja. Så får det samme nu. Farvel. Ej, nu kommer der faktisk en tandbord. Farvel. Så. Nu har vi lige valgt, at Celia skal have et dykkercertifikat, så nu skyder vi hende bare i anden. Ej. Så kan hun dykke alt det, hun vil. Så slukker jeg. Så slukker du filmen, eller hvad siger du? Ja, også det. Så slukker du filmen. Det var nok det der, jeg har fået nok. Og så har du læst den der. Jeg har den kloge læst herovre. Jeg kan ikke huske, hvilken side jeg havde læst om, men jeg tror, det er 28 meter. Jeg tror, det er også nok, der er Den er 28 meter her. Det er da fucking sygt. Jeg kan ikke huske, om det er den her. Det er ikke, når vi så har været fulde af. Kommer der over af? Det er ikke, når vi har været ude og drikke, og det gjorde vi for den sidste aften. Jeg ville bare lige lave en film, før man kunne se deres ansigt. Så gik vi bare ud og soppe i vandet. Sopperen i vandet. Skal vi lige prøve... Så skal vi bare have... Så fik GoPro'et også lidt vand. Jeg tror godt, at det skulle reddes, hvis den... En anden. Det er der. Den har nok regnet med, at den kunne være i for. Hvordan filmer du? Åh, der er 2 andre. Jeg venter sig som op. Det må du se. Ja. Jeg føler, vi kommer meget langt væk, meget hurtigt nu. Jeg føler, at Det er fordi, se det så, det er bare at se. Hvorfor går det så hurtigt? Det her det er professionelle padling. Vi er i et mesterskab i roning. I rowing? Ikke i rolig, men roning. Roning. Vi må op der. Nu svømmer de også væk. Hvordan vil du komme hjem herfra, bro? Det er bare godt, det her. Hvad? Ja. Ja. Fik vi bestiget Davin ø. Ja. Hippora. Var det det værd? Nej. Selv. 24 måger, der har grinet af os. Hvor skal vi så hen bagefter? Ja, okay.
Skal du over til den anden der, eller hvad? Hvad for en? Vi vil lige se om GoPro kan se noget. Jeg kan godt se, at det bliver hurtigt dybt her. Nu tager de bådturen selv. Så hvad er ideen herfra? Gider jeg overhovedet vandet? Skal du nu? Vi ses! Så folk tror altså heller ikke, at det er længere. Nu har man jo været lige med halvdelen af kroppen. Okay, men jeg tror, de har sådan næsten for lange. Det ender med at svømme hurtigere, end I kan både. Prøv at se, de er næsten for lange, er de? Men de er jo bare heller ikke godt i forhold til de fisker. Ja, Nu glemte jeg så skubbe jeg jo. nej, men vi er ikke... Nå ja. Ja, det er mest, jeg tror ikke, de kommer udenom ham der. Men ej, det her det er Emil. I skal bare derovre. I skal bare hjem. Det her det kommer til at gå så galt. Ja, farvel. Kan du finde ud af det? Nej. Det er sådan svært at gøre situation. Men så tager jeg den ene. Men vi kommer over det forkerte vej. I don't trust it. Overhovedet. Skal jeg heller ikke. Vil du have den ene? Skal jeg tage den ene? Jamen nu skal du skynde dig, før vi... Okay, den bliver lige sådan der. Vanilla, du gør det alt for hurtigt. Ja, men nu skal du vente lidt i gang, Emil. Det kan jeg godt se. Okay, er du klar, Emil? Ja. Emil, han svømmer. Helt derovre. Wow. Der slækker jeg gå på. Det siger du, og så sætter den lige foran. Hej her, mand. What the hell? En hvid haj! En hvid haj! Great shark. Emil, skal vi kaste i trøjen? Har vi egentlig filmet den bark der? Det var egentlig en meget sjov bark. Danmarks højeste punkt lige der. Hvad? Danmarks højeste punkt, ja. Fyns højeste punkt. Danmarks største punkt er dybeste sø, ikke også? Ja, seriøst. Nej, men så er handicappet. Emil svømmer. Vi skal have en booster. Du får lidt boost. Og der er øen, vi har været på, og der er en eller anden kvinde, der har vores ting derovre. Ja, kom Emil. Har du det hårdt? Så skal du holde fat bag på båden, eller så hjælper det ikke så meget, så kan jeg ikke rigtig svømme der. Svømme der? Hold kæft, du kører. Så kom, så gik den gas. Okay. Nej, nu er vi ved at være der. Det er en rygende mus. Frugtemus. Ja. Startig. Fuck, der bliver nok koldt hen af en eller anden grund. Du er i lag for træerne. Jeg har det godt derovre. Har du styr på stenen bag dig, eller hvad? Nej, jeg har. Det var sådan det der på løbet. Hvem har åbnet den med? Okay, det er sikkert fed røv, der har åbnet den der. Ej, det er mig, tror jeg. Min fed røv. Du vil gerne have lege som Emil. Det håber jeg heller ikke. Men så er vi en mindre båd igen. Og så må vi håbe, vi kan få den store til at fungere på et andet tidspunkt. Filmer du nu, eller hvad? Ja. Det var da ligegyldigt filme. Nej. Hej, hvad med dig, Emil? Skal du ud og skal du filme? Ja. Det er koldt. Nej. Jo, det er. Okay, nu kan du bare ikke gøre noget allerede. Jeg skubber mig ned. 8. Hvis jeg skubber mig ned, så kan jeg stadigvæk bunden her. Bunden her, jeg kan bunden her. Så her, så tydeligt kamera. Så prøv lige at se, hvornår jeg ikke kan bunde længere. Du ved, Okay. jeg skubber mig selv ned. Skal jeg bare filme dig, eller hvad? Ja. Kan du stå? Her kan jeg sagt. Ja. Hvor er vi her? Du har godt nok væk i lang tid. Ja, så kommer du bare ikke op.
Der er sådan en halv meter eller sådan noget, fra når jeg rammer på den. Kunne du lige nå, eller hvad? Går vi et skub mere. Mm. Her på, at det kommer til at tage noget tid. Er du klar? Ja. Du må se komme op stativ ned og komme ned efter. Det kan jeg jo ikke. Nope. Der er i hvert fald en meter. Længere. Længere. Jeg kan bunde. Eller ikke bunde, men at jeg kan nå på den. Så, nu filmer vi lige sådan en rundkreds. Hej Celia! Prøv at komme med kameraet. Fordi prøv at se, om det kan fornemmes. Og nu er det bare sådan, begynder at blive okay behageligt. Det er sådan, når du bevæger armene i det, og du lige får det op i nakken, så er det godt nok koldt midt, og så er det faktisk fint nok. Ja, fint kamera. Det har du ikke. Farvel Emil. Antiklimatisk. Nu tager vi ud på egen tur uden Emil og Celia. Og vi drukner ikke, fordi vi er så seje. Og der er sådan en abandon, hvad hedder det der? En abandon bro, som du ikke må være på. Men folk er ligeglade åbenbart. Det er ikke så let med én hånd kun. Prøv at se hvor fuck den er. Der er bare skruer af muligt lort. Ja. Er det jo en god video det her? Ja, det er god. Det bliver en god video, Miller. Ja, men mindre du druk. Du må ikke være her. Ja, det er godt. Fuck, hvor gangster. Det her, det skal... Prøv lige at komme herover. Kan jeg komme derover? Det vil du skal, fordi der er sådan et defekt sign her. Så det skal lige stå ved siden af det. Jeg kan ikke sådan rigtig se, hvad jeg filmer længere. Men prøv lige at komme her, fordi så kan det være... Kan det ikke være video? Kan det ikke være thumbnailen, Emil? Hvorhen? Der er sådan et defekt sign, ikke? Kunne det ikke være fedt, hvis du hopper ned i vandet herfra? Ved hvor defekt signet er? Og så tog vi et billede af det. Og så kunne det være sådan, hvor du hopper. Okay, jeg skal lige væk. Nej, men så bare hoppe ved siden af det. Jeg skal lige væk. Du skal komme den her vej. Er du med i vinklen nu? Jeg har sådan en okay vinkel, tror jeg. Kom så, Mila. Crazy billede. Jeg ville have haft det to kom lige ud. Så kan vi sådan pause det, så kan vi få en thumbnail. Så kom igen. Okay, men så gå lige op. Du skal nok gå hele vejen udenom. Så prøv lige at pause indtil det, så det ikke bliver alt for lang video. Jamen, så må jeg bare være virkelig tæt på, så må du hoppe over mig. Ja, kom, så hop ned i mig. Det bliver rigtig godt, det der. Du skal lige have et andet sådan thumbnail, for du. Kom lige her. Kom her. Kom lige over til det perfekte billede. Hvad? Kom her. Vi er faktisk virkelig awesome på det, og så laver vi virkelig en thumbnail. Ja! Kom on. Jeg har ingen idé, om jeg filmede det derovre. Så luk lortet, så det ikke bliver for langt. Det filmer vi, tror jeg. Ja, det kan du. Oh my god. Jeg filmer nu. Jeg filmer. Det var virkelig ikke så godt, det der blev. Jeg ved ikke, hvor godt det der blev. Så nu går vi hjem. Det er lidt mere. Slut med båd. Slut med støtte af. Slut med søløver. Den her vej. Så står der. Der står den her vej for at komme hjem. Yes. Ja.